Hej Tina. Hej Kari. Ved du hvad, jeg har lagt mærke til dig ude på de sociale medier. Lige nu, der synes jeg, at du er her og der og alle vegne. Og jeg elsker at se dig op på skærmen og alt det, du har at dele. Men hvis du sådan skal gøre det meget præcist, Mm. hvordan kunne du fortælle, hvad det egentlig er, du går og laver? Ja. Jamen, for det første dejligt, at du ser mig derude, fordi det er lige præcis det, der er meningen, fordi jeg synes, jeg har sindssygt meget på hjertet. Øh, Fordi noget af det, jeg går og laver, og noget af det, jeg virkelig har fundet ud af, det er, at øh, når vi som selvstændige, som er dem, jeg arbejder med og virkelig brænder for at arbejde med, når vi som selvstændige gerne vil skalere vores forretning, eller bygge vores forretning, eller gå efter en drøm, som vi har, så har jeg igennem de sidste mange år, hvor jeg har arbejdet med selvstændige og selv været selvstændig, set det her med, at vi tyr meget hurtigt til en strategi, som vi har set virker for andre, eller som vi har hørt skulle være rigtig god. Og så går vi ud og tester den her strategi af og prøver at implementere den i vores forretning. Og det jeg bare ofte ser, det er, at nogen lykkes, men andre lykkes ikke. Og så har jeg været rigtig nysgerrig på det her med, hvorfor er det, at nogen lykkes, og andre ikke lykkes med den her strategi. Og noget af det, jeg har fundet ud af, og som jeg virkelig brænder for at komme ud med, det er det her med, at en strategi kan ikke stå alene. For hvis du ikke har gjort dit indre arbejde, og ligesom har nedbrudt det, som holder dig tilbage fra at skalere din forretning, eller hvis du ikke er den version af dig, der ligesom kan bære den her strategi ud i verden, og hvis du ikke er ægte og inden fra din kerne og står autentisk, jamen så vil det være lidt ligesom en boomerang. Altså så vil du gå derud med den her strategi, men du vil også ryge tilbage igen, for der vil altid være noget, der holder dig Mm. tilbage. Så noget af det, jeg virkelig synes er spændende, det er det her krydsfelt mellem arbejdet med den indre kerne, arbejdet med den version af dig, der ligesom skal til, for at du kan stå stærkt og, kan man sige, bæredygtigt på lang sigt i den ydre retning, som du gerne vil i din forretning, og som du drømmer om. Mm. Og det er det, jeg virkelig formidler, eller prøver at formidle derude i øjeblikket, Ja. så jeg kan komme ud og hjælpe en masse mennesker med lige præcis det. Ja, hvordan kom du til at arbejde med det? Ja, altså det har været en proces over de sidste, jeg tror faktisk, jeg må sige 23 år faktisk. Og det kommer sig af, at jeg selv for 23 år siden blev selvstændig og startede op inden for restaurationsbranchen. Og jeg knoklede bare på. Altså, det var bare fuld skrue derudad, og jeg startede en café, og jeg startede et cateringfirma, og jeg var forpagter af en stor erhvervskantine. Så flyttede jeg til København, lavede en kaffebar, morgenmadsrestaurant og sådan nogle ting. Og jeg nåede aldrig rigtigt, og jeg gjorde det bare. Jeg løb bare derudad. Og set i bagspejlet har jeg jo fundet ud af, at det kom det forkerte sted fra, for at være helt ærlig. Det kom fra et sted, hvor jeg gerne vil bevise noget. Jeg vil gerne vise, at jeg duede til noget. Jeg vil gerne vise, at jeg kunne få noget til at lykkes og de her ting. Det var også en vild tid og en spændende tid. Det er slet ikke det. Men set i bagspejlet, der kom det ikke fra kernen. Mm. Og det gjorde jo selvfølgelig også, at jeg virkelig, virkelig var ved at brænde ud og brænde sammen, og gik også virkelig død på det til sidst, fordi det var så ekstremt hårdt. Mm. Du havde ikke Og dig selv med, kan man sige det der? jeg havde ikke mig selv med. Nej. Nej.
Og jeg havde overhovedet heller ikke tid til at have mig selv med, altså fordi det gik så stærkt, og der var så høj risiko økonomisk hele tiden, og et kæmpe pres. Øhm, så, så en kombination af det, hvor jeg virkelig også kunne se, at der var noget, for jeg var heller ikke en særlig dygtig leder, faktisk, for at være helt ærlig. Jeg forstod ikke helt, hvorfor der var nogen, der løb den ene vej, når jeg sagde, at vi skulle løbe den anden vej og sådan nogle ting. Så der, i takt med det, begynder min egen indre udviklingsrejse også, og virkelig begynde at kigge indad, og virkelig få en forståelse for os mennesker. Og så uddannede jeg mig til, eller både NLP practitioner, master og senere hen træner. Og der, i hele det der arbejde, begyndte min egen indre rejse også virkelig i dybden. Mm. Og jeg var så heldig at kunne trække nogle år ud af kalenderen, fordi jeg flyttede til Italien med min daværende kæreste, og havde tid til og ro til at virkelig fordybe mig, og der lærte jeg ekstremt meget om mig selv, men havde virkelig også et oprydningsarbejde, jeg skulle gøre. Mm. Men det jeg også fik mulighed for, det var at begynde at lære hele den her måde at bygge forretning på online. Altså hvordan vi kan formidle vores viden, formidle det vi brænder for online, via sociale medier, via online kurser, tage al vores viden og paketere ind til online kurser og formidle det via webinarer, de her sådan en Teams undervisning, man holder og sådan noget, og på den måde nå ud til en masse mennesker. Men det interessante var, at i den rejse, der havde jeg både selv noget indre arbejde, der skulle gøres, men så også kunderne. Igen det her med, nogen gjorde det bare, andre stoppede. Nogen brød igennem, andre brændte sammen. Så hvad var det, der gjorde det? Og det var egentlig der, at jeg virkelig også blev nysgerrig på det her med, jamen, hvad er det, der gør, at nogen bare kan storme derudad, og hvad er det, at andre ikke kan? Og igen måtte jeg bare tilbage og sige, jamen, hvis det ikke kommer fra kernen, og hvis vi ikke ligesom kan stå i os selv, i det vi gerne vil opnå, jamen så enten brænder vi sammen, eller går i stå, eller bliver stoppet på en eller anden måde. Jeg har sådan en sætning, der hedder, vi kan ikke skalere vores forretning ud over den version, vi er. Mm. Og det er derfor, at jeg de senere år virkelig kan se, hvor vigtigt det er at arbejde i det her krydsfelt mellem, at du arbejder med din indre kerne for at skabe den ydre retning, og når du så skal lære mere i den ydre retning, bliver du nødt til lige at opgradere din indre kerne, eller få det væk, der ligesom holder dig tilbage, for hele tiden at kan stå som hele dig og ægte dig i det. Så er det det, du ser, at du er anderledes i forhold til mange andre, som tilbyder mere? Der er jo masservis af tilbud af den slags, som du jo også tilbyder her. Så hvad gør dig anderledes? Er det det med den indre kerne? Ja, jeg tror, det er krydsfeltet. Altså det er det, jeg ser, fordi der er jo rigtig mange derude, der enten arbejder med mindset, og mange er rigtig dygtige derude, der arbejder med mindset, og det samme med businessstrategier og sådan nogle ting. Jeg tror, der hvor min force virkelig kommer frem, det er i krydsfeltet, fordi der skal ikke lyde nogen tvivl om, jeg elsker at bygge business, og jeg elsker at hjælpe folk med at se, eller at bygge deres forretning, bygge deres drøm, få dem ud i verden med det, de kan. Altså helt klart, at det er min passion. Og så netop det her med at virkelig også arbejde med, at de gør det fra kernen og deres hvad skal man sige, indre drive. Så det er det, der ligesom er hele fokuset. Fordi det er, og i det krydsfelt, det er der, jeg ser, at min force er, fordi jeg har arbejdet så meget med både strategierne i mine egen forretninger, online forretninger, men også så mange år med mindset og
og virkelig den her med, hvordan vi faktisk kan arbejde med at bryde ud af de her overbevisninger, begrænsende overbevisninger, de her historier, vi fortæller os selv, paradigmerne, så vi faktisk kan stå stærkt og autentisk i det, vi drømmer om at komme ud med. Mm? Og når du snakker meget om den der indre kerne, altså hvordan har du nogle værktøjer til, hvordan kommer man ind og får fat i den her indre kerne? Ja, helt sikkert. Og det er jo en proces, hvor vi bliver ved med at skrælle lag af. Og det absolut første, det er bevidsthed. Det er bevidsthed, og den bevidsthed får vi først, når vi er klar til at sænke tempoet en lille smule. I hvert fald nogle perioder om dagen. Altså, jeg har for eksempel selv en morgenrutine, som er fuldstændig unnegotiable, kan jeg bruge det udtryk. Den er ikke til forhandling, det var det, jeg vil sige. Den er på ingen måde til forhandling. Jeg skal lave min yoga, min stræk, min ro, min ting om morgenen. Jeg skal lige ned og meditere lidt. Jeg skal have lige få skrevet lidt tanker ned og sådan noget, for at være klar til dagen. Og jeg tror, det er den ro, at bevidstheden kommer, og det er der, vi begynder stille og roligt at komme i kontakt med kernen, og kan begynde at folde ud, hvad det er, der holder os tilbage og sådan nogle ting. Og det kræver en bevidsthed, og det kræver at begynde at arbejde ind i roen. Og så er der nogle værktøjer til ligesom at få plantet de her nye overbevisninger, fordi alt, hvad vi fortæller os selv, er jo bare en historie, vi har bygget op over noget tid og over vores liv. Og det kan være, at vi har gået og fortalt os selv en eller anden sandhed i 40 år, eller 50 år, eller et eller andet. Ikke? Så der skal jo noget til også at få den nedbrudt igen. Ikke? Men der er nogle helt konkrete værktøjer til at gøre det. Men det starter altså med bevidstheden og roen, så vi kan begynde at høre, hvad det er, vores kerne forsøger at formidle. Ja, så du starter dagen med simpelthen at tune dig ind på dig selv. Ja, fuldstændig. Ja. Ja, meget vigtigt. Altså, jeg er virkelig et andet menneske, hvis jeg ikke får det gjort. Ja, det kan. Men jeg får det gjort. Ja. Ja, så de fokuspunkter, som er vigtige, ud over at man arbejder med bevidstheden om, og jeg hører det med mine egne ord, vil det være og med at skabe kontakt til sig selv for at starte dagen ud. Er der andre fokuspunkter, som du kan dele ud af, som du synes er vigtige i det her arbejde med dit arbejde med indre kerne ydretning? Ja, altså, der er så mange. Et ord, der kommer til mig, når du spørger om det der, det er faktisk tro. Men det er ikke tro i forhold til troen på Gud. Det er ikke den, jeg taler om. Men det er troen på, at du kan nå det, du drømmer om. Det er troen på, at du kan ændre det, der står i vejen. Det er troen på, at du har det, der skal til, og at du fortjener det, og alle de her ting. Så det, der kommer til mig, det er tro, for det er også noget, jeg arbejder rigtig meget med. Det er det her med at virkelig få tilliden og troen til, at jamen, uanset hvad der ligesom opstår, så er jeg på vej derhen, og det er bare et bump på vejen eller noget. Men der, hvor jeg ser rigtig, rigtig mange, det er jo at give op. Jeg har selv været der, hvor alle de her begrænsende overbevisninger med, jeg var ikke god nok, eller jeg fortjente det nok ikke, eller der var også mange andre, der var bedre, eller hvad det nu var. Alle de her overbevisninger kommer jo op som sådan en, så må jeg også hellere putte mig tilbage, så skal jeg nok også hellere lade være. Men det der har gjort rigtig meget for mig, men også kan jeg se for dem, jeg arbejder med, det er virkelig at få integreret den her tro på, jamen uanset hvad der sker, så lander jeg derhenne. Lige nu er det bare det her, jeg skal. Men det ændrer ikke på, at jeg tror på, at jeg lander derhenne. Giver det mening? Ja, det gør det. Ja. Ja.
Og det så er vi tilbage igen med den der bevidsthed, du taler om. Ja, fuldstændig. Og os, som har praktiseret det at meditere og lave yoga i mange år, for det har jeg også selv gjort, Mm. genkender jeg også det der med, at alting starter jo hos os selv. Mm. Og den kan jo være nem at springe over, hvis det er, at vi har meget travlt og bare har fokus på at skal skabe den der forretning. Men Ja, jeg synes, du har en god pointe i, at hvis vi træner den der bevidsthed på os selv og til at virkelig være i kontakt med den autentiske del af os, så kommer vores butik også på en eller anden måde til at eller på en eller anden måde, den bliver meget påvirket af det. Altså, det er jo den mm. vej, du gerne vil hjælpe os med, ikke? Altså, at vi skal have hele os med, når vi skal lave forretning. Det er ikke lige meget, Mm. hvor vi kommer fra. Det er meget vigtigt, at hvis vi skal være den del, som du har oplevet, hvor det gik godt, og man brød igennem, så er det der med at have fat i sin indre kerne bare en essens. Kan man sige det på den Ja, måde? ja, fuldstændig. Og det, man skal huske på, det er rigtig mange af dem, jeg arbejder med, og det er jo, det gælder jo næsten alle, der er selvstændige. Altså, de er jo virkelig de er jo et produkt i deres egen forretning. Rigtig mange af dem, altså især også, når man formidler viden, men også hvis du formidler nogle produkter eller et eller andet, hvor du er en meget, meget stor del, altså til lidt mindre virksomheder, hvor du faktisk er et stort ansigt udad til og sådan nogle ting. Der, der er det min påstand, at der kan vi simpelthen ikke blive ved med at stå i det, men heller ikke stå stærkt og autentisk, hvis vi ikke har gjort det indre arbejde. Så øh, kommer vi også til at sende forkerte signaler ud, eller kommer måske i noget stormvejr en eller anden slags, eller nogle konflikter, eller noget, som vi ikke har ville. Fordi der simpelthen er noget inde i os selv, der ikke er ægte. Mm. Og ikke er bearbejdet eller arbejdet med. Jeg tror jo på, at vi mennesker, det er fuldstændig spejlet i alt, hvad vi gør. Og der, hvor vi har reaktioner, det er fordi, vi ser noget i os selv, eller der er noget i os selv, vi ikke har bearbejdet, som vi ser et andet menneske. Så, øhm, så vi kan ikke, og især også, når vi er så stor en del af vores egen forretning, og vi virkelig gerne vil ud med det, vi brænder for, så bliver vi simpelthen også nødt til at have gjort vores indre arbejde for at stå fuldstændig roligt i det. Ja, have os selv med. Ja, Ja, præcis. ja, Ja, ja. ja, Og det er lige præcis det fokus. Det er i hvert fald ikke noget, jeg sådan hører så mange steder. Det er mere strategier, vi lærer ja. om, hvordan, hvis man vil være selvstændig, hvordan er det så lige, man gør? Du skal gøre sådan, og skal du gøre sådan, og skal du gøre sådan. Mm. Men der er det jo meget tydeligt, at det du brænder for, at det starter med at komme indefra. Og Ja. det er jo, det er jo, det er jo et virkelig powerfult fokus Mm. at have. Ja, for mig hænger det uløseligt sammen. Altså, vi kan ikke, det er simpelthen, tag en pind, du kan ikke bare løfte den ene ende af pinden. Altså, den anden ende vil også følge med, hvis du løfter den højt nok. Altså, du kan ikke, og det er samme også med det her. Altså, vi kan simpelthen ikke undgå det, hvis du spørger mig. Fordi strategier er super vigtige. Vi skal både have den her handlingsplan, vi skal både have, og vi skal gøre tingene. Vi kan ikke bare sætte os tilbage og gøre vores indre arbejde, fordi vi skal også have hele handlingsplanen og hele, den motivation til at gøre tingene, men den starter indefra. Så de to ting hænger simpelthen, vi kan ikke, vi kan ikke have det ene uden det andet. Det tror jeg simpelthen ikke på. Og det synes jeg selv, jeg har mærket igen og igen og igen i min egen forretning, i min egen kerne, grundkerne og sådan nogle ting. Det er det her med, at hvis det ikke kommer et autentisk sted fra, jamen så er det ikke holdbart, eller så brænder både motivationen og energien og alt muligt brænder ud.
på et tidspunkt. Så ja, så jeg tror, det hænger fuldstændig sammen. Vi Ja. skal begge dele. Ja. Meget vigtigt. Ja, ja. Ja. Det tænker jeg også. Det ene kan ikke stå alene. Det kan Nej, det nej. overhovedet ikke. Men Tina, hvis man nu gerne vil høre noget mere om alt det, du tilbyder, hvor kan man få nogle flere oplysninger? Ja, fedt, og tak fordi du spørger om det. Altså jeg har en hjemmeside, der hedder tinahansen.dk. Den er man altid velkommen til at gå ind og kigge på, men jeg har også de sociale medier, både på Facebook og Instagram. Der er det også sjovt nok tinahansen.dk. Så og ellers jeg holder også relativt ofte en eller anden form for informationsmøde om de her business-cirkler, jeg laver. Business-cirkler, hvor vi netop som selvstændige ikke skal stå alene, men i et fællesskab arbejder indre kerne, ydre retning. Og så har jeg også nogle gange, hvor man kan booke en samtale, simpelthen en uforpligtende samtale, fordi jeg kører også nogle en-til-en sessioner, eller en-til-en forløb er det jo. Og så, så jeg har sådan lidt forskellige ting, men alt handler om det her med at ville skabe gennembrud i sin forretning. Ja, Ja. og hvis man nu bare gerne vil høre noget mere om den her indre kerne, ydre retning, og man bare er Mm. nysgerrig, altså koster de der informationsmøder noget at være med på? Nej, aldrig. Og de koster ikke noget, og det koster heller ikke noget at booke en samtale med mig, hvis man har lyst til det. Og jeg er også ved lige nu at bygge en YouTube-kanal lidt op, så der er man også velkommen til. Der er ikke så meget derinde nu, skal jeg lige skynde mig at sige, men det kommer der. Og der kommer jeg også til at dele en masse. Så Super. nej, man er altid velkommen til de her ting, og det koster ikke andet end din tid og dit nærvær. Det lyder simpelthen så spændende, og jeg glæder mig bare Ja. til at se, hvad dit næste post er, for jeg synes, at de er meget interessante. Fantastisk. Tak for det. Tusind tak.